Hej, så jeg vil bare lige minde alle om, at hvis du kan mærke i dit hjerte, at det er rigtigt for dig at komme til Vrasanne Meditationscenter, hvor der er et seminar mellem den 5. og den 8. juli. Guiden for Heartfulness, Kamlesh Deep Patel, han kommer fra Indien. Så er det muligt på søndag den 7. juli at komme her mellem 14 og 17 og meditere sammen med rigtig mange andre mennesker, og vibrationen plejer bare, når der er nogle events, særligt når Kamlesh er med, at være ekstremt høj, med virkelig stor mulighed for at udvide din bevidsthed og din horisont. Så se det opslag, jeg har lavet lidt nede på min side omkring, hvordan du tilmelder dig, eller hvordan du bare kan komme. Der er simpelthen åben hus på søndag. Og vi er mange, der er heroppe, blandt andet også Nikolaj, Avi og jeg. Og jeg laver også en live nymåne i Krebsen fredag formiddag herfra. Så se med. Vi ses.